Velkommen til den officielle De 7 gode vaner side her på Facebook. Lige om lidt skal jeg bede dig om at trykke på Synes godt om-knappen lige heroppe, men inden da vil jeg gerne fortælle dig, hvad du kan få ud af at være med her på siden. Du har måske læst bogen, været på kursus eller hørt om De 7 gode vaner fra venner og bekendte. Der er faktisk 300.000 danskere, der har købt bogen De 7 gode vaner, og 20 millioner i hele verden. Det du kan få ud af at være med på siden er at få idéer og inspiration til, hvordan du bruger de 7 gode vaner i dit privatliv og i dit arbejdsliv. Du kan få information om arrangementer og følge med i aktiviteter og kurser, der foregår. Du kan også blive ven med mig og med de andre, der underviser i 7 gode vaner, og hvis du selv kunne have en interesse i at blive underviser, kan du lære mere om, hvordan du bliver det. Hvis du slet ikke kender de 7 gode vaner, så har vi lavet en speciel introduktionsvideo til dig, der følger os her på Facebook, som du kan se lige om lidt. Det eneste du skal gøre, er at trykke på knappen Synes godt om her, så ses vi lige om lidt indenfor.